selvfølgelig, når man, når man bruger tid nok til at, at udgive en, en bog om de her sager, så er det jo fordi, det er sager, der ligger en på sinde. Og jeg er også rigtig, jeg er simpelthen virkelig fornøjet over den teknologifornøjet, denne her ellers måske ikke så fornøjet tidsalder, over at, at det her kan lade sig gøre. Og, og jeg, bare for sådan at, at give fornemmelsen af, hvad, hvad, hvad teknologien muliggør. Altså, Claus i sin tid spurgte mig, om jeg ville holde her den, den 4. november, og der havde jeg ikke planer om at tage til Buenos Aires. Så havde Henrik Vase og hans kone, de havde planer om at tage hertil. Og så kiggede min kone og jeg på hinanden, og så sagde vi, okay, skulle vi se, om vi kunne få passet det ind i kalenderen. Og en af de få obstacles, der var, var det her oplæg. Og så talte jeg med Claus, og så sagde han, det måtte kunne lade sig gøre. Og det kan det jo. Det er jo det, der er fantastisk. Så, og jeg kan jo, uden at jeg dog har, har sagt det, kan jo bringe hilsner fra, fra Henrik. Han og hans kone, og jeg og min kone, var, var ude og danse tango i går aftes. Så det var et stort fornøjelse. Så, men nu er det jo altså business det her jo. Og jeg har lånt her min kones computer, som jeg så bruger som noter, fordi jeg tænker, at det er for kedeligt, hvis, hvis hele skærmen bliver fyldt af, af mine noter. Så derfor så tager jeg det som, som noter, og så taler jeg til jer. Og man kan sige, min manchet, som jeg lagde ud. Anna? Asger, jeg vil bare lige sige, den bliver ikke, skærmen bliver ikke taget, hvis du deler skærmen. Det kommer over på en anden skærm. Så hvis du vil have dine slides med hele vejen igennem, så kan du gøre det. Okay. Det er simpelthen tjekket. Altså. Okay. Men okay. Det styrer du. Det var blot orientering. Ja, jo, altså de er for så vidt meget pæne, så, så altså, det, hvis, hvis ikke det er sådan, at, at det gør det fuldstændig, så prøver jeg i stedet at tage mit talepapir frem, og skal vi se en gang her, og så bliver det nemlig sådan en share screen, som jeg lavede før, som starter der. Og er det også fornuftigt over i Aarhus? Ja, det er okay. Godt. Jamen, så tager vi det på den måde. Så kan jeg i en vis forstand lige få sat en, får jeg lidt ære og ro her på sagerne, og så kan jeg lige sætte min kones computer derover. Så sidder jeg også lidt bedre. Godt. Men altså, det handler jo så om, om den bog, jeg udgav for, for ja, hvad bliver det? Det er jo så snart 2 år siden, som er, er denne her bog i papirudgaver, som selvfølgelig også findes elektronisk. Og jeg er meget glad for at, at få lov til at tale om den, men da jeg så skulle planlægge, hvad jeg egentlig skulle sige, nu skal jeg lige se, hvordan er det, det fungerer. Yes, det fungerer her. Så tænkte jeg, okay, det her skal jo også have et, et sådan principielt fokus, og så tænkte jeg, okay, det må være akademisk frihed. Så dagens overskrift er altså min bog, Asger Sørensen går på universitetet, men i manchetten præsenterede jeg spørgsmålet om akademisk frihed. Og jeg vil så starte med akademisk frihed, og så vil jeg se lidt nærmere på bogen. Og man kan sige, akademisk frihed, ja, det er et, et spørgsmål, som har brug for filosofisk arbejde, og, og, og jeg har ikke lavet det endnu. Jeg har lidt oplæg til det, og, og der er egentlig ikke rigtig nogen, vil jeg sige, som jeg kender, som, som har lavet det. Så der er brug for filosofisk arbejde, og det er så det, jeg vil prøve at præsentere. Og dagen i dag, synes jeg også, jeg skal nævne, når vi er sådan meget materielle, så er en meget velvalgt dag til at, at diskutere akademisk frihed eller mangel på samme, fordi i det lokale samarbejdsudvalg i dag på DPU, er man blevet orienteret om, om DPU's planer, det vil sige Claus Holms institutleder Claus Holm planer om, hvilke kriterier man skal fyre efter. Og han har muligvis også allerede præsenteret, hvor mange der skal fyres.
Og det tænker jeg, at vi ansatte kommer til at høre om i de kommende dage, og så på en eller anden måde får I studerende jo også det at vide. Men, så det er en meget velvalgt dag, og man kan sige, den går lige ind i kernen af det, som jeg nævner i manchetten, ikke? Der er ikke meget frihed, hvis man er bange. Men altså først akademisk frihed, hvad er det? Og bagefter sådan lidt nærmere om den bog, som jeg udgav der i slutningen af 2020. Og jeg giver den her manchet, hvor jeg siger, jamen altså akademisk frihed, hvorfor det? Ja, altså den korte udgave er, at fordi man ikke har opfundet den direkte vej til sandheden, når man ikke kan se ind i folks hoveder, ja, så bliver man nødt til at gøre noget andet. Virkeligheden er, hvis man gerne vil vide, hvad der foregår i hovederne, og hvis man gerne vil vide, hvad sandheden er. Så altså virkeligheden er stor og mangeartet, og at nå til bunds, det kræver udforskning. Og da ingen er perfekte, så vil man ofte være nødt til at afgøre spørgsmål i kontrast mellem modstridende påstande fra forskellige involverede forskere. Og da man af de nævnte grunde ikke på forhånd kan vide, hvem der har ret, så har vi brug for dybdegående diskussioner, hvor alt kommer for dagen. Men hvis den ene part frygter for sit liv, altså sit almindelige liv, måske ikke døden, som i her slavedialektikken, men altså frygter for sit akademiske, sit sociale liv, sit familieliv, fordi man skal gå fra hus og hjem, fordi man mister sit arbejde, ja, så er chancen meget mindre for, at sandheden kommer for dagen. Så det kan man sige, det er et udgangspunkt, som er, at sandhed kræver tillid, tryghed, og det er, som jeg skriver her, et materielt eller et eudaimonisk, et teleologisk eller et konsekventialistisk udgangspunkt. Og i en ny bog, der lige er kommet her, og som jeg var til præsentation for ude på Københavns, eller præsentationer af ude på Københavns Universitet her, ja, hvad var det? Sidste fredag? Ja, en dag i sidste uge, lige før vi tog afsted. Af denne her bog her. Forskningsfrihed, hvad med juraen? Som er redigeret af Heine Andersen, der er sociolog og professor emeritus fra Københavns Universitet, og to jurister. Og der har Heine Andersen skrevet indledningen, hvor han opsummerer, hvad er forskningsfrihed. Og der har jeg lige kigget lidt på, hvad det egentlig er, han skriver der. Og når jeg så her i overheadsene skriver Heine 2022, ja, så er det altså denne her bog, jeg refererer til. Eller indledningen til denne her bog, jeg refererer til. Og der laver Heine den for os fagfilosoffer lidt spøjse sondring mellem. På den ene side har vi det nytteorienterede, på den anden side har vi det filosofiske. Og der må vi jo sige, og hvad er det filosofiske så for Heine? Ja, det er principielle, begrebslige refleksioner over ret og frihed. Og der må vi jo sige som fagfilosoffer, ikke, at både det nytteorienterede og det kantiansk, deontologiske er filosofisk. Og det sjove er, at Heine Andersen også selv refererer til John Stuart Mill, når han skal diskutere det her med det nytteorienterede. Men det er jo bare sådan en finurlighed. Det er for at sige, at jeg har taget et udgangspunkt i manchetten, som er meget konsekventialistisk eller materialistisk, kropsligt, kan man sige. Men man kan også prøve at søge nogle begrundelser i den mere pligtorienterede, principorienterede del af den politiske eller etiske filosofi. Så altså, akademisk frihed og forskningsfrihed, ja, det er friheder, det er rettigheder, det vil sige, det er det, som vi kan beskæftige os med, i det mindste filosofisk, ifølge Heine. Så hvad er det? Og hvorfor skal vi have det? Hvad er det godt for? Hvorfor er det værdifuldt i øvrigt? Og er det værdifuldt i sig selv? Altså er det en intrinsisk værdi, eller er det noget, der er godt for noget andet, noget instrumentelt? Det er sådan klassiske forsøg på at afklare i sådan nogle spørgsmål her. Det vil sige, at vi har en frihed, som ligesom ytringsfrihed, forsamlingsfrihed, organisationsfrihed, frihed til at søge egen lykke. Og friheder hænger sammen med rettigheder.
Fordi hvad er en frihed? Ja, det er retten til frit at. Og det vil sige, så nogle rettigheder står i forskellige love, og nogle steder, især i tidligere Østbloklande, altså tidligere Sovjetbloklande, ja, der har man faktisk fået skrevet akademisk frihed ind i grundloven, fordi man havde oplevelser med det her kommunistiske partistyre, som gjorde, at akademisk frihed var noget, som virkelig manglede. Så der har man altså puttet det ind i grundloven, det er i sådan nogle lande som Litauen, og måske endda også i Polen, jeg kan ikke rigtig huske det, men sådan nogle lande. Så det er altså en frihed, det er en ret. Men hvordan skal man prøve at så præcisere det yderligere? Ja, altså, akademisk frihed, kan man sige, og det siger man ofte, består af forskningsfrihed, undervisningsfrihed, og det er jo så over på vores side, altså fra de gamles side. Fordi der skal stilles nogle ressourcer til rådighed for, at vi kan få forskningsfrihed og undervisningsfrihed. Men så er der også over på jeres side, og nu siger jeg jeres, som om, at hele mit publikum er studerende. Jeg kan faktisk ikke se, om der har sneget sig andre ind, fordi i øjeblikket er mit billede til højre i skærmen lidt småt. Så. Men altså på studentersiden, der er også det, man kalder lærerfrihed eller studiefrihed. Heine Andersen udgav en fantastisk bog, den første monografi om det her emne, altså den første fulde videnskabelige behandling af det her emne i 2007. Den hed Forskningsfrihed, Ideal og Virkelighed. Og den fulgte jeg på sidefløjen i hele den tilblivelsesproces som en del af en referencegruppe. Og i de møder, vi havde i den her referencegruppe, der diskuterede vi dengang, om forskningsfrihed nu skulle være overbegrebet, eller vi skulle tale om akademisk frihed. Og jeg gjorde mig til talsmand for, at vi skulle tale om akademisk frihed. Men Heine Andersen mente, og det tror jeg, han har fuldstændig ret i, at ordet akademisk frihed havde ikke som samme gennemslagskraft i dansk offentlighed. Der vil ikke være rigtig så mange, der kunne forholde sig til det, mens forskningsfrihed har faktisk altid haft en god presse. Så ved at lægge vægten på forskningsfrihed, så fik man mere gennemslagskraft. Og det tror jeg er fuldstændig rigtigt. Men nu er i øjeblikket er vi ikke i pressemode, nu er vi i filosofimode, og der må man sige, at over forskningsfrihedsbegrebet kan vi tale om et akademisk frihedsbegreb. Det mener jeg er sådan almen anerkendt, og det anerkender Heine Andersen også. I den her bog, Forskningsfrihed, der ligger Heine tre niveauer, og Heine er jo altså sociolog, og derfor nogle af hans måder at gå til det på, vil vi sige, var deskriptive, men deskriptive alligevel i den her tradition, hvor man kan få en vej over til det normative, altså i kritisk teori-traditionen. Heine Andersen er en mangeårig læser af Habermas, altså helt tilbage til den unge Habermas, og han er jo så altså Heine emeritus nu. Så altså, vi har at gøre med en kritisk teori-tilgang. Og så siger han, at forskningsfrihed har i hvert fald tre niveauer, og jeg vil så tilføje et ekstra. Der er det individuelle niveau, altså hvad kan jeg få lov at gøre som forsker? Der er det institutionelle niveau, hvad kan institutionen få lov at gøre, hvad har den ret til? Og så er der det kollektive niveau, og dem vil jeg så lige prøve at se lidt på. Og så vil jeg så tilføje, og det er så der, hvor jeg tænker, at vi som filosofer har lidt arbejde at gøre sammen med jurister. Og jeg ved ikke, hvor meget af det, der er blevet gjort i denne her bog, fordi jeg har som sagt lige købt den, og har ikke været nede og nærstudere den. Men hvad skal man sige, sammen med jurister er der et stykke filosofisk arbejde, der kan gøres omkring det her med, hvilken form for frihed og hvilket indhold har akademisk frihed. Hvis vi ser på dansk lovgivning, så er det helt klart som udgangspunkt universiteterne, der har forskningsfrihed. Og jeg henviser her til den her indledning af Heine Andersen, 2022, side 13.
Den individuelle forskningsfrihed er derimod meget, meget, meget svagt bakket op af dansk lovgivning. Udgangspunktet er, at man er under instruks af en leder. Og det betyder altså, at man som ansat, fuldstændig ligesom alle mulige andre ansatte, er underlagt en ledelsesret. Det vil sige, at når jeg får min løn, så har ledelsen ret til at pålægge mig opgaver. Men så er der så den her specielle lille sag, forskningsfrihed, som så tilfalder mig, hvis det er sådan, at jeg ikke er pålagt andre opgaver. Det vil sige, man har kun, ifølge dansk lovgivning, ret til at forske frit som individ, hvis man ikke er pålagt opgaver af sin ledelse. I resttiden kan man være fri. Og for virkelig at få spot til skade, som man siger, så kan man sige, at DPU viser sig fra en kedelig side ved at have en tradition for en meget begrænset metode, eller meget begrænset forskningsfrihed på individplan. DPU blev i sin tid oprettet under, ja, det har vel været under undervisningsministeriet og ikke under forskningsministeriet, og derfor fik det sin egen lov. Så DPU fik sin egen lov i år 2000. Og i denne her lov, der var der kun metodefrihed. Det vil sige, at man kunne ikke som individuel forsker kræve at vælge sine egne emner. Så nu er vi i dag på DPU jo under den almindelige, fordi vi er en del af Aarhus Universitet, så er vi jo så under en del af den, eller vi er under den almindelige universitetslov, så man kan sige, at DPU's forskningsfrihed fik et gevaldigt løft i 2008, da vi blev sluttet sammen med Aarhus Universitet. Individuel forskningsfrihed, hvad er det, vi taler om her? Og jeg tænker, at I har en idé om, hvad det vil indehold, ikke? Men nu er der tilfældigvis bare en liste, som Heine Andersen har lavet her på side 18, og jeg nævner det bare hurtigt, altså frihed i valg af emne, begreber, empiriske metoder, analysemetoder og metoder i øvrigt, ret til frit at drage konklusioner, åben adgang til informationer, herunder informationer, som myndigheder råder over, altså åbenhed i forvaltningen, ret til beskyttelse af data og kilder, ret til at bevæge sig frit og frit til at vælge samarbejdspartnere og kommunikere med dem. Der er publicerings- og ytringsfrihed, inklusive retten til at afvise at publicere, både inden for det videnskabelige samfund og over for den bredere offentlighed, og der er frihed til at råde over data, forskningsresultater, konklusioner. Og den sidste frihed her understøttes ved, at relevante intellektuelle ejendomsrettigheder, herunder ophavsrettigheder, skal tilhøre forskerne, og altså ikke for eksempel universitetet. Det er et bud på, hvad det er for nogle elementer, som der er i den individuelle forskningsfrihed. Så det er det, som vi taler om, når vi sådan skal være mere præciserende her. Så der er altså de her tre niveauer, individuelt, institutionelt, kollektivt plus lovgivning, og man kan sige, her er jeg også på bane med en sociolog, ikke, ved at sige, at der er jo individ, og der er civilsamfund og stat, og det der egentlig mangler i Heines analyse er statsniveauet, altså der, hvor vi virkelig har retten skrevet ind, og hvor har vi rettigheder skrevet ind, ja, det har vi i lovgivning. Ikke? Så der er i niveauerne, der vil jeg sige, at vi skal have det her ekstra med, og jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det, men og det er så det, jeg påstår her, ikke? At vi skal lægge det her niveau til med lovgivning og ret. Og hvad sker der så på det institutionelle niveau? Altså den institution, som vi i dansk lovgivning har givet forskningsfrihed. Jo, altså der har vi jo forskellige steder, vi kan se på, hvad der er, hvad skal man sige, alment anerkendt. Og et sted er for eksempel UNESCO, altså FN's Organisation for Uddannelse, Videnskab og Kultur. Og de har nogle helt klare anbefalinger, som er vedtaget som en del af et internationalt samarbejde, nemlig at der skal være demokrati eller kollegial selvstyre, eller hvad man nu skal kalde det, på den institution, der har forskningsfrihed eller akademisk frihed. Og hvorfor det?
Ja, det er jo for så vidt meget enkelt. Altså UNESCO er fuldstændig på linje med sådan noget, jeg skriver i manchetten. Altså en åben universitetsoffentlighed skal der være. Altså man skal kunne diskutere frit og trygt for at forhindre magt og usaglighed. Og viden er afgørende for den gode og den rigtige fordeling af ressourcer, for prioritering af undervisning, for nye uddannelser osv. Og den viden skal man kunne bringe frem i universitetsoffentligheden, altså i de kollegiale organer. Det, der i min ungdom hed Institutrådet og Fakultetsrådet, og så på universitetsplan, så hed det Konsistorium, og alle de her organer var der valg til. Og der skulle man så kunne fremføre sine synspunkter og sige, vi synes herovre fra hvor man nu er, forhistorisk arkeologi, ikke, at der er simpelthen så store udviklinger på vores område i øjeblikket. Det kan vi vise ved alle de her store nye fund, vi har lavet. Jeg opfinder et tankeeksempel. Ikke? Nu sidder jeg i et konsistorium, og jeg sidder som forhistorisk arkeologi eller forhistorisk arkeolog og sidder og siger, at der er alle de her store fund, ikke, som vi ikke havde forudset for 10 år siden, og det har simpelthen væltet verdenshistorien, ikke, og det kan man se på alle de her publikationer. Det må vi simpelthen med på. Der skal være nogle flere arkeologer, hvorimod, og så må I undskylde, nu er jeg jo så forhistorisk arkeolog, ikke? Så vidt jeg kan se, så i øjeblikket, så er der sådan ro på forskningen over på atomfysik, så måske skulle atomfysik give et par stillinger over til os i forhistorisk arkeologi. Ikke? Det er den form for diskussioner, man havde i konsistorium tilbage i min ungdom, og som man også har på civiliserede universiteter i andre lande. Jeg plejer at fremhæve, at det faktisk er sådan, det foregår i Spanien. Det kender jeg selv. Ikke? Der har man den her form for universitetsselvstyre. Så altså, det er noget, UNESCO anbefaler. Og derfor kan man sige, at det er jo ganske sørgeligt, at Danmark som et af verdens ældste fungerende demokratier ikke kan indse de her ganske enkle logikker. Eller ikke vil indse dem. Altså. Så det er altså det institutionelle niveau, og hvad er så det kollektive niveau? Ja, det er et ret vigtigt niveau, som Heine nævner, nemlig at vi har jo det, vi vil kalde et frit forskerfællesskab. Altså jeg har mine kollegaer, blandt andet her i Argentina, jeg regner med, at jeg skal lære dem lidt bedre at kende. En af dem skal jeg møde her om et par uger. Vi udveksler jo forskningsresultater, vi præsenterer ting for hinanden, og det vil sige, det er i det forskningsfællesskab, i det kollektiv, hvor vores viden afprøves. Altså min leder, og især ikke når Claus Holm for eksempel intet ved noget særligt om forskning og filosofi, min leder kan jo ikke vide, hvor god en filosof jeg er, eller hvor dårlig en filosof jeg er. Det kan kun andre filosofer, pædagogiske filosofer, som jeg taler med i det frie forskerfællesskab. Og det er på tværs af institutioner og lande, og det er her, man afprøver ny viden. Det er her, man afgør, om det er rigtigt, det man påstår. Det er her, man tester sine metoder osv. osv. Så det her er de tre niveauer, som Heine nævner, og som er fuldstændig rigtige. Og der er det så, at jeg tænker, at hvis filosoferne rigtigt skal på banen, så bliver vi nødt til ligesom at have et fjerde niveau, som er det universelle, statslige, lovgivningsmæssige. Hvis vi så går over netop, og det her bliver så den måde, jeg runder denne her del af det af. Hvis vi så går over til netop der, hvor filosofer burde kunne komme på banen, jeg ved godt, at det her er lidt uoverskueligt, men jeg havde ikke, hvad skal man sige, forberedt det til fremvisning, så havde jeg sikkert lavet sådan nogle, som jeg jo har for vane, opdelinger af siderne. Det her var til eget brug, om jeg så må sige. Men altså, akademisk frihed, hvad for en type frihed er det? Hvad for en ret? Hvad er overordnet, og hvad er underordnet? Altså kan man sige, at akademisk frihed er et eksempel på ytringsfrihed? Nej, det vil jeg sige, det går lidt galt af det. Men altså, der er nogle elementer af det. Ikke? Men altså, hvad er kilden, hvad er begrundelsen? Og der har vi så været inde på i hvert fald to aspekter, nemlig altså det
utilitaristiske aspekt og det deontologiske eller pligtorienterede, det nytteorienterede og det pligtorienterede. Og her skal jeg så også sige, at hvad angår menneskeret, fordi det er det, som bliver, så vidt jeg kan se, kernen, altså når vi taler om akademisk frihed, så går vi ind på retsområdet. Og jeg er ikke retsfilosof, sådan opfatter jeg mig i hvert fald, ikke? Jeg er sådan har min identitet været. Jeg er en politisk orienteret pædagogisk filosof, og derfor støder jeg selvfølgelig ind i det her med menneskeret jævnligt, men det er ikke det, der er min kernekompetence. Så jeg åbner, tænker jeg her, et bal, som jeg håber, at der er nogen, som har lyst til virkelig at gå op i, og jeg ved, at i Vanderfeld i Emdrup, så er der en studerende, som her vil kigge lidt nærmere på det. Det glæder jeg mig meget til, og både at vejlede lidt yderligere og se nærmere på. Så, men har jeg altså, hvad kan man sige, et filosofisk emne, som har brug for noget arbejde. Men altså, menneskeret og politisk ret, det har vi jo fra forskellige menneskerets og deklarationer. Og det er en ret til frihed. Det vil sige, det er ret til ytringsfrihed, det er ret til at forsamle sig, forsamlingsfrihed, det er forskellige former for rettigheder. Og der taler man om, ifølge en engelsk, i virkeligheden tror jeg faktisk en, det er ikke en filosof, det er, jeg ved ikke, hvad han er, måske historiker i virkeligheden. Man taler om en udvikling fra civile rettigheder over politiske rettigheder til sociale rettigheder. Og det vil sige, at man har civile rettigheder vil være sådan noget som ytringsfrihed, og også for eksempel retten til frit at bevæge sig. Altså ikke at være underlagt det, at man er underlagt stavnsbånd og skal være et bestemt sted og skal spørge herremanden, om man må forlade biksen. Så er der de politiske rettigheder, der kan man sige, der kommer sådan noget med forsamlingsfrihed, de civile rettigheder, også tankefrihed, samvittighedsfrihed, altså religionsfrihed. Men i de politiske, så begynder vi at få forsamlingsfrihed, vi får frihed til at stemme, frihed til at blive valgt og sådan nogle ting. Og så endelig har vi de sociale rettigheder, som er de rettigheder, at man har ret til, kan man sige, at leve, de materielle rettigheder, retten til at få uddannelse, retten til at søge sin egen lykke, retten til at være forholdsvis sund og rask og den slags ting. Som er, siger man ofte, og det siger Marshall også, som er noget, som især er kommet i det 20. århundrede. Så altså frihed er typisk en ret. Akademisk frihed er typisk en ret, der skal garanteres af en lov. Og her er vi inde på det republikanske felt. Altså lov giver frihed, og det får vi for eksempel direkte eksplicit i Locke's treatise, John Locke. John Locke er jo som regel kendt for at være liberal, men altså her har vi altså at gøre med en sådan grundlæggende republikansk tankegang, ikke? Altså at vi får frihed gennem staten. Og jeg har præsenteret den for eksempel hos Durkheim, ikke? Altså hvor jeg siger det for at sætte det på spidsen. Det tror jeg nemlig ikke Locke vil sige, men Durkheim kunne. Med Durkheim kan man sige, jo mere frihed, altså jo mere stat, des mere frihed. Og hvad er det, jeg mener med det? Ja, altså bedre lovgivning, bedre retsvæsen, bedre beskyttelse af de svage, mere frihed. Så. Men altså, man kan sige, at den republikanske modsat den liberale tanke er, altså, at der er frihed gennem stat i republikken, mens liberale plus typisk tænker på negativ frihed, altså frihed fra statens magt. Og det er sådan, kan man sige, den mest almindelige måde at tænke friheder på i vores del af verden. Så har jeg en god kollega og gammel ven, som har skrevet doktorafhandling om det her med menneskeret, og har set på The Universal Declaration of Human Rights fra 1948, altså i
hvad skal man sige, i kølvandet på 2. verdenskrig. Og der har han fremhævet, at der er ligesom to sider af frihed. Altså han er med på denne her, både med det positive og det negative. Han er også med på det her med at man kan sondre mellem det hvad skal man sige, teleologisk, konsekventialistiske på den ene side, altså det nytteorienterede, og det på den anden side pligtorienterede, det deontologiske. Men så fremhæver han noget andet, som også er værd at få med i det her billede, altså mit oplæg til filosofisk dans, nemlig at retten, menneskeretten til visse former for frihed, ja, det er retten til at forbedre sig, altså retten til at søge det gode, til at gøre det gode, til at gøre sig selv, eller det, man er en del af, bedre, det gode samfund, det gode liv. Altså en form for perfektionisme, som han finder hos Thomas Aquinas, og der går tilbage til Aristoteles. Så det er et aspekt, han fremhæver. Og så er der et andet aspekt, han fremhæver, som er ganske vigtigt, og som ofte ikke bliver fremhævet, nemlig at der er en form for, ja på engelsk kan man sige, at det er permissiv, altså der er en form for ret til ikke at gøre noget. Og den havde vi i opregningen af Heine Andersens konkrete individuelle rettigheder til forskningsfrihed, ja, der var for eksempel retten til ikke at publicere. Og det er det aspekt, som Mogens han gør lidt mere ud af i sin doktorafhandling. Så vi har altså forskningsfriheden positiv og negativ. Og hvorfor er den positiv? Jo, positiv det er jo fordi, at man skal have lov til at gøre noget. Altså jeg skal jo have lov til at bruge tid på at dykke ned i et emne, for eksempel akademisk frihed. Og det vil sige, at min frihed er en positiv frihed, fordi, og her er jeg fuldstændig på linje med Heine Andersen, der er nogen, der skal give mig den mulighed. Altså der skal stilles materielle ressourcer til rådighed, der er nogen, der skal betale skat for, at jeg kan få min løn, og de skal stille hele det her tekniske apparat til rådighed, så vi kan tale sammen på tværs af kloden. Og det er altså noget, der kræver noget. Det er ikke bare en ret til, at der ikke er nogen, der griber ind. Så altså forskningsfriheden er klart både positiv og negativ, fordi når jeg så har fået alt det her positivt stillet op, så skal jeg selvfølgelig også kunne forvente, at jeg ikke bliver fyret i dag. Ikke? Så de to ting hænger sammen, positiv og negativ. Og hvis man så går ind i netop den akademiske frihed og bruger Mogens Krohn Jacobsens to aspekter, ja, så kunne man sige, at perfektionismen, der er sandheden måske et gode, som man forfølger og forfiner. Sandheden om en sag, sandheden om virkeligheden. Men så kommer det der med det permissive, og der tænker jeg, måske modsat Heine, for nu er jeg ikke lige gået ind i detaljerne, men det kunne godt være, at jeg vil sige, at vi faktisk ikke som forskere, som offentlige betalte forskere, som altså nogen, som nyder godt af den omfordeling fra hårdt, kropsligt, nedslidende arbejde til forholdsvis privilegeret intellektuelt arbejde, så mener jeg faktisk ikke, at vi har frihed til at undlade at publicere eller undlade at ytre os. Jeg vil faktisk være tilbøjelig til at sige, at som den akademiske frihed skal som den bedst kan legitimeres, ja, så skal vi have en pligt til at ytre os. Vi skal have en pligt til at publicere, hvis vi ved, at der er noget galt med som jeg nogle gange siger, beregningerne, som gør, at broen er konstrueret. Altså i øjeblikket, der falder der jo broer ned sådan rundt omkring. Ikke? Og der kan man sige, der er simpelthen nogle ingeniører eller nogle statikberegnere, som burde have haft pligt til at sige noget. Men det kan være, at de har været privatansat, de har været bange for, at deres ingeniørfirmaer, deres konsulentfirmaer ville fyre dem, så de har ikke sagt noget. Men der er helt, jeg mener, når man er offentlig ansat universitetsforsker, så har man en pligt til at ytre sig. Men det er en del af en diskussion filosofisk. Så akademisk frihed. Frihed til at studere, publicere, gå til undervisning og ikke, hvad skal man sige, gå til undervisning. Og det er frihed fra indgreb, når man gør det. Men man skal, vil jeg sige, og det vil jeg argumentere for på den her måde, som jeg netop har gjort, ikke? Man har pligt til at ytre sig som offentlig ansat.
det her er min, hvad skal man sige, åbning for en yderligere filosofisk undersøgelse, som man sagtens kan bruge masser af god akademisk tid på. Nu skifter jeg simpelthen over til den lette genre. Nu er det hygge, så nu har vi været seriøse her i en god halv times tid. Så hvad er det for en bog, den her, jeg har lavet? Ikke? Og måske, hvad handler den om? Ikke? Hvad er det for noget, vi har? Jo, altså, der var nogen her, da vi havde pædagogisk-filosofisk forskningsseminar her i efteråret. Der, til evalueringen, så var der nogen af Emdrup-studerende, der gerne ville vide lidt mere om livet som forsker. Og til gengæld så i Aarhus-afdelingen, som jeg opfattede, der var man mere fokuseret på sagen. Klassisk på sagen. Og der kan man sige, den her bog, den har begge sider. Det her salgstale selvfølgelig, men altså den kan jo lånes og læses elektronisk. Men altså, der er flere dagsordner. Der er både livet og sagen. Fordi den har karakter af at være et festskrift til mig selv, da jeg fyldte 60 år. Og det er faktisk mit andet festskrift til mig selv. Og på den måde har jeg fornøjet mig med at starte en serie, der hedder Asger Sørensen-bøgerne, og det er ren fjolleri, som kommer fra en masse tilfældigheder med venner og bekendte og god pjat over god vin og sådan nogle ting, hvor jeg blev, efter jeg havde udgivet I lyset af Bataille, som på ryggen har Asger Sørensen I lyset af Bataille i samme typer, altså uden store og små bogstaver, så står simpelthen, der står ikke Asger Sørensen : I lyset af Bataille, der står Asger Sørensen I lyset af Bataille. Og det var sådan en fjolleting, som forlæggeren og jeg i sin tid pludselig fandt på, og så gjorde vi ikke mere ved det. Men nu er det jo så blevet blandt venner og bekendte, nu er det jo blevet Asger Sørensen-bøgerne. Og man kan jo, så denne her, det er Asger Sørensen-bøgerne 2. Det er sådan fjollerierne her, ikke? Der står ASB 2. Og så har jeg så kunne omdefinere min gamle bog fra 2012 til Asger Sørensen-bøgerne 1. Det står godt nok ikke nogen steder ellers, men elektronik gør jo, at man kan hvad skal man sige, fake fortiden. Så det er fjollerierne. Hvad er så, hvad jeg betragter som den seriøse kerne? Ja, det er jo altså en bidrag til diskussionen om danske universiteter og akademisk frihed. Og det, som jeg tager frem, er ting, som jeg især har lavet mig berøre af, og det er jo i virkeligheden det, man gør, når man går ind i en kamp, ikke? Man lader sig berøre af noget. Og det er det materielle, det er det her med solidariteten med folk, der er lidende. Og det vil sige, at jeg har især fokuseret på sager, som har noget at gøre med fyringer, folk, der bliver udsat for overgreb i den nye akademiske virkelighed i Danmark. Altså hvor man ikke har demokrati eller kollegial selvstyre på universiteterne, men man har enerådende og nogle gange autoritære ledelser. Og der har jeg så nogle generelle overvejelser, ikke? Men jeg har specielt tre sager, som jeg har fokuseret på, som jeg selv har været optaget af. Ikke? En sag fra Aarhus Universitet, Koldau-sagen, som har et kapitel. Så har jeg en sag fra Københavns Universitet, Tybo-sagen, som blev en, synes jeg, meget, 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 meget vigtig sag. Og så DPU-sagen, som jeg selv var en del af, altså hvor jeg selv var fyringsvarslet. Og da jeg skulle ud, der lavede jeg, jeg havde jo den her dagsorden med, at den skulle, det skulle være et festskrift til mig selv, den skulle udkomme på min fødselsdag, som var den 28.12.2020. Og derfor så arbejdede jeg på den hen over 2020, mens det var coronatid. Og så prøvede jeg så at få forskellige forlag til at være interesseret i det her koncept, jeg havde. Men det lykkedes ikke, både fordi, at de ikke ville acceptere det her med tidspresset, altså at jeg skulle have den udgivet en bestemt dag, og så også det, at der var den her dobbelthed i det med både liv og fjolleri og noget seriøst, tænker jeg. Jeg fik sådan nogle kommentarer fra nogle af forlagsredaktørerne. Så derfor så valgte jeg simpelthen eget tryk, og så spurgte jeg i den branche, jeg jo kender, altså forlagsbranchen, hvad er de bedste
af dem, og det er så Books on Demand. Det er sådan de mest professionelle til at lave eget tryk. Og så fik jeg så hjælp af gammel ven til at redigere det, og det, derfor er, og det er så denne her nævnte Mogens Krohm Jacobsen, som jeg nævnte før, altså Dr. Fie Mogens Krohm Jacobsen, som så har redigeret denne her bog. Og han har virkelig redigeret det, altså han har lavet, han virkelig gjort det muligt. Og så udkom den præcis på min fødselsdag. Men altså, det var jo coronatid, og det var meningen, det skulle have været en stor fest, men det kunne det jo så ikke blive. Det var en den nærmeste familie med afstand, ikke? I kan huske, hvordan det var. Og hvad så med modtagelsen af bogen? Ja, der var stort set ikke nogen. Jeg sendte den inden udgivelsen på PDF til rektor, dekan og institutleder, og et par andre, der kritiseres med navnsnævnelse i nogle af kapitlerne. Og det var som en advarsel, fordi jeg vidste jo ikke, om bogen ville blive anmeldt, eller hvordan den blev anmeldt. Når først man sender noget ud på skrift, så ved man ikke, hvad der kommer ud af det. Og derfor nævnte jeg i mailen, at fokus var på loven, altså universitetsloven, ikke på Aarhus Universitet, selvom mange af eksemplerne var fra Aarhus Universitet, hvor jeg jo er ansat. Og man kan sige, det er sådan noget, som vi kender fra nogle af vores studier. De af os, der har brugt lidt tid på Kants Til den evige fred, har han en sådan tilsvarende klausul, en clausula salvatoria, som det bliver kaldt. Altså det er sådan et som vi på moderne dansk vil sige, cover my ass. Ikke? Altså det er et forsøg på at sige til kongen, altså når jeg laver de her kritiske ting, så er det altså ikke dig, jeg kritiserer, så du skal ikke fyre mig. Ikke? Så sådan en laver jeg så også til per e-mail, og jeg laver den også i indledningen til bogen på side 29-30, og det henviste jeg til i den her mail, for bare der ikke skulle være nogen tvivl. Og så fik jeg, som det så hører og bør i et ordentligt universitet, så fik jeg meget høflige svar fra rektor og dekan, hvor de sagde, det lød sørme spændende, og det var de glade for, at jeg havde skrevet, og tak for mail og sådan noget. Og, altså, det var som det skulle være. Men altså, vores lokale institutleder, Claus Holm, ingen lyd. Og på den måde var han i en vis forstand på linje med en anden vigtig målgruppe, fordi bogen her bliver indledt med en fortale til Folketinget, hvor jeg, kan man sige, argumenterer principielt over 2-3 sider på samme måde, som jeg har prøvet at gøre her for lidt siden, og fremhæver det her med sandhedens vilkår. Og jeg sendte det så, som et politisk menneske, sendte jeg PDF-fil og pressemeddelelse og en lille kort mail, hvor jeg høfligt gjorde opmærksom på, at de havde jo travlt, de her medlemmer af Folketingets forsknings- og uddannelsesudvalg. Men jeg vil bare gøre opmærksom på, at jeg udgav den her bog her. Jeg håbede, at de det mindste havde lyst til at læse de her 2-3 sider på fortalen til Folketinget. Og der fik jeg selvfølgelig sådan nogle automatsvar ved, at ja, jeg får mange mails, jeg vender tilbage og sådan noget. Jeg hørte aldrig et ord fra nogen medlemmer af Folketingets forsknings- og uddannelsesudvalg. Ingen gang. Tak sidenhen og sådan noget. Hverken fra Radikale Venstre, Enhedslisten, SF, og hvad de nu ellers sådan lidt venlige partier kunne tænke sig at sige. Intet. Og så sendte jeg det ud til presse med pressemeddelelse. Men ingen anmeldelser mig bekendt. Og måske er det en dårlig bog, men altså anmeldelser er i dag få, og man sorterer ofte efter forlag. Altså dem, der sidder og skal prioritere, skal jo bruge nogle kriterier. Og sådan vil jeg også selv gøre. Så, og der kommer det her med eget tryk. Ja, sådan er det. Men så alligevel, efteråret 2021, pludselig får jeg en invitation out of nowhere til forskningspolitisk årsmøde i Det Kongelige Danske Videnskabernes Selskab. Det var jeg jo super bæret over, og jeg vidste ikke hvorfor. Jeg fik bare sådan en invitation. Og jeg tænkte, hvad foregår der her? Og så kunne jeg se, at jeg var inviteret på en mailingliste sammen med altså rektor Aarhus Universitet, dekan humaniora, altså dekanerne, rektor, 5 dekaner og Asger Sørensen. Jeg tænkte, hvad foregår der her? Jeg var den eneste navngivende, de andre var institutionelle.
Nå, det viste sig så, at også andre kritikere havde fået tilsvarende invitation. Sten Nepper Larsen, Heine Andersen, altså andre kritikere af den nye universitetslov. Man kan sige, når, vi har sådan et... efterhånden er vi jo blevet old, årene går, ikke? Men altså, vi er en del, der har kritiseret den her universitetslov i temmelig mange år. Ikke? Og det viser sig så, at forskningspolitisk udvalg i Videnskabernes Selskab i deres hvidbog for 2021 havde valgt temaet ledelse af danske universiteter i international sammenligning. Og i den bibliografi, der var Asger Sørensen går på universitetet, en af kun 4-5 bøger, og så var der nogle artikler som referencer. Så det blev simpelthen, det var pludselig blevet anerkendt, tænkte jeg, af det højeste niveau i dansk forskning, altså det kongelige danske videnskabernes selskab. Og derfor var jeg blevet inviteret ind til præsentation af den her årbog. Ikke fordi jeg skulle sige noget, men fordi jeg skulle hvad skal man sige, eventuelt være med i diskussionen bagefter, og det var jeg så også lidt. Og efterfølgende, så stod jeg så til receptionen med en venlig kvinde, og vi stod og snakkede lidt, som to fremmede mennesker gør, når man står ved en reception. Og jeg vidste ikke, hvem hun var, og hun vidste ikke, hvem jeg var. Og så kommer der pludselig en mand hen, som jeg faktisk har mødt et par gange, Niels Kjærgaard, tidligere overvismand og økonom fra den daværende Landbrug Højskole. Og kommer hen og siger, dag, Marie, eller Marie Louise, eller hvad han nu har sagt, og så siger hun, dag, Niels, og så siger hun til ham, ved du hvad, Niels, jeg har simpelthen fået en fantastisk bog, den ligger op på min skrivebord, jeg glæder mig vildt til at læse den. Nå, siger han så, ja, det er Frederik Stjernfeldt, der fortalte mig, at den her bog, det bliver simpelthen nødt til at læse. Hvad er det for en bog, sagde han så. Jo, den hedder Asger Sørensen går på universitetet. Og så sagde jeg til den her venlige dame her, ja, altså, du skal vide, at det er faktisk mig, der er Asger Sørensen, og jeg har skrevet den der bog. Og så blev hun helt befippet og sagde, gud, det må du meget undskylde. Og sagde, nej, overhovedet ikke. Jeg er meget glad for den anerkendelse der. Hun havde jo så et eksemplar, og så gav jeg så et eksemplar til Niels Kjærgaard, som han så fik med i tasken. Jeg havde taget et par eksemplarer med, hvis jeg skulle møde nogen, som jeg synes var nogen, jeg skulle give. Og så efterfølgende finder jeg så ud af det, jeg skriver her, at den venlige kvinde, jeg stod og talte med der, det var faktisk, og det er faktisk, den siddende præsident for det kongelige danske videnskabernes selskab, Marie Louise Beck Notch. Så af en eller anden vej har min selvudgivende bog altså fundet vej til, hvad jeg vil sige, er det højeste niveau af dansk forskning. Og på den måde synes jeg pludselig, at så var det pludselig lidt mere meningsfuldt, det jeg havde lavet. Og sidenhen så har jeg så også oplevet, at kollegaer kender den og henviser til den, i hvert fald mundtligt og privat. For eksempel med galgenhumor, forleden var der en, der sagde, med den her fyringssag, vi har i gang, ja, nu skal jeg måske snart skrive, Asger Sørensen gik på universitetet. Og jeg har jo så også fået, tak til Claus Munkholm fra foreningens bestyrelse, invitation til at tale om bogen her, det var ham, der foreslog emnet, så... På den måde er jeg egentlig glad for udgivelsen, og den har fået anerkendelse fra, skal man sige, steder, der tæller. Det kan godt være, at den ikke er kommet bredt ud, og det kan godt være, at den politisk ikke har fået den store indflydelse, men den har trods alt fået anerkendelse, som jeg gerne ville have det. Så, og hvad er der så i den? Ja, og det var det her egentlig at det eneste, jeg ville have vist oprindeligt. Der er 4 kapitler. Der er foretalen til Folketinget, som jeg nævnte. Så er der en indledning, hvor jeg skriver om de her forskellige dagsordner. Så er der de 4 kapitler, 4 hovedkapitler, som cirka er på sådan en 50-60 sider hver. Det første er, hvad skal man sige, de store universitetsreformer, så er der, og det var lige efter den nye universitetslov i 2003, så er der vores egen sag på DPU, så er der den her nævnte Koldau-sag. Og så er der det sidste kapitel om, hvad skal man sige, livet på det nye universitet, nemlig flere reformer, altså flere, hvad jeg vil sige, overgreb på universiteternes selvstyre. Og så har jeg nogle afsluttede bemærkninger om, hvorvidt sådan en bog med så mange dagsordner kan siges at være videnskabelig, eller og hvad det vil sige at være videnskabsperson. Og det har jeg jo beskæftiget mig med i forskellige sammenhænge. Så jeg påstår, at det, jeg har lavet, er videnskabeligt.
Og så har jeg også de her egne festlige ting. Blandt andet har jeg lavet for første gang, det har jeg aldrig egentlig gjort før, prøvet at lave en komplet publikationsliste af, hvad jeg faktisk har publiceret i de 40 år, jeg har gået på universitetet. Fordi sådan, der var mange ting, jeg kunne fejre, skrev jeg også i mit forår, eller skrev det i indledningen. Altså fordi jeg har gået, der var flere runde fødselsdage. Ikke? Jeg var 40 år på universitetet, 60 år som person, og der var også et eller andet med 20 år, nu kan jeg ikke huske det. Men ja. Og så er der navneliste og sådan. Så det er indholdet. Og nu vil jeg så lige sige lidt om indholdet her til afslutning. Og det er, jeg kalder det selv en scrapbog, fordi den består af tekster fra årene 2006 til 2016, altså fra forskellige kritikker, konflikter og kampe. Og så har jeg så lavet indledninger, forår og afsluttende bemærkninger og denne her nævnte publikationsliste. Og udgangspunktet er ændringen af universitetsloven i 2003, hvor de nævnte valgte råd og ledelser blev erstattet af udpegede bestyrelser og et hierarki af udpegede ledelser. Det er det, vi har nu. Man gik politisk set fra folkesuverænitet, hvor man altid ser ned efter, det vil sige, enhver valgt leder må se ned på folket for at overleve. Og så fik vi altså en autoritær styreorden, hvor man altid ser op efter, fordi der er en, der har udpeget en. Så bliver man altid nødt til at referere opad. Ikke? Så altså efter en enevældig leder, en ledelse. I fortalen, der skriver jeg cirka denne her til Folketinget, det er cirka den form for argumentation, jeg har skrevet her i manchetten. Altså hvis sandheden skal frem, og broen ikke styrter sammen, eller blodet ikke fortsætter med at løbe, så skal der være akademisk frihed, herunder ansættelsessikkerhed. Frygt og sikkerhed går skidt sammen. Og det er sådan nogle ting, altså det som udover at der var henvist til min bog i videnskabernes selskabs hvidebog, så var det den her argumentation, de også havde. Altså, der var fuldstændig, på samme måde jeg argumenterer her, argumenterede man i videnskabernes selskab. Kapitel 1, ja, det er så perioden, starten kan man sige, på denne her omstilling fra loven, og så til en meget stor underskriftindsamling i 2007-2008, hvor over 6.000 forskere skrev under på en meget skarp protest, og som betød, at der faktisk blev nedsat en evalueringskommission af hvad der var sket på universitetsområdet, og desværre så blev det nærmest værre med den lovrevision, der kom efterfølgende. Og mit primære bidrag dengang til den her kamp var, at jeg lavede en meget detaljeret, kritisk økonomisk analyse, dengang var jeg på Handelshøjskolen, der viste, hvordan universiteternes moderne økonomistyring undergraver videnskabelig sandhed. Og på den måde blev jeg en del af det her community dengang. Den helt store helt i den periode var Claus Emmeke, biolog på Københavns Universitet. Han var en enmands her, og det skriver jeg også om i det her kapitel 1. Så har jeg en lang indledning, fortæller om historien, og så har jeg nogle små bidrag. I kapitel 2, der har jeg en endnu længere indledning, fordi det har jeg aldrig skrevet om før, altså vores DPU-sag i 2010, hvor vi var tre fyringstruede filosofer, Henrik, Jørgen og undertegnet. Og det er jo, vil jeg sige, specielt interessant, så det vender jeg lige tilbage til som afslutning. Kapitel 3, det er en sag, som Thomas Rømer jævnligt minder os om, er en tabusag på Aarhus Universitet, og det er rigtigt. Det er ikke, man taler ikke om den her sag. Den var meget pinlig for Aarhus Universitet. Koldau-sagen fra 2009-2013. En musikprofessor, som blev meget, meget groft behandlet, og også efter Heine Andersens begreber, noget, der krænkede forsknings- og akademisk frihed helt vildt. Så blandt andet blev hun idømt kontorarrest. Altså det her, jeg taler om det her med bevægelsesfrihed, det gør Heine Andersen også. Altså stavnsbåndet, det har vi hørt om, ikke? Det er, når man kan bestemme, om folk de må gå. Ikke? Hun fik at vide, at hun skulle bede sin leder om hun, når hun skulle forlade sit kontor, for eksempel at skulle gå på konference eller til inviteret forelæsning. Altså helt vildt. Nå. Der skrev jeg dengang i 2014 nogle meget lange. Hun skrev selv en helt vild bog, altså 3 bind om sine år på Aarhus Universitet, skrevet på dansk, og med mails og alt muligt, helt vildt.
Og dem anmelder jeg så i kapitel 3 i to lange anmeldelser og diskuterer det i forhold til både akademisk frihed og Aarhus Universitet. Og så kapitel 4, ja, der kritiserer jeg to vigtige reformer, som jeg jævnligt har nævnt, i hvert fald over for nogle af jer, nemlig fremdriftsreformen og dimensioneringen. Det var to meget alvorlige indgreb i universiteternes institutionelle selvstyre, altså den akademiske frihed institutionelt, som universiteterne tilsyneladende overhovedet ikke protesterede overfor. Fremdriftsreformen, hvad var det? Ja, det betød, og det var under Morten Østergaard som uddannelsesminister, I kan måske huske ham, det var ham med de der fingre på låret, som gjorde, at han så mistede sin post som formand for det radikale venstre. Men man kan sige, før denne her fremdriftsreform, der havde studerende ret til at løse årskort, som det hed, til universitetet, så længe de havde lyst. Og den her ret til at løse årskort, den blev afskaffet, så kunne studerende smides ud af et universitet efter tildelt studietid. Det vil sige, det er jo virkelig en krænkelse af studiefriheden. Altså hvis vi ser den akademiske frihed, ikke? At det er retten til at studere og retten til at lære, så længe man har lyst. Ja, der har vi helt klart en krænkelse af studie- og lærerfriheden, fordi nu bliver man smidt ud efter, hos os, ikke? 22 måneder plus 3, som jeg plejer at sige. Så det var en virkelig alvorlig indgreb i akademisk frihed. Dimensioneringen 2014, Sofie Carsten Nielsen, som vi jo har hørt meget om her de seneste par uger, dengang var hun uddannelsesminister, Radikale Venstre. Studerende har hidtil haft, før dimensioneringen, ret til adgang til studier, hvis de havde den rette adgangsgivende eksamen. Og så har jeg fornøjet med at fortælle, at så kunne man, hvis på universitetet, hvis man ansvarligt mente, at man havde for mange studerende, der studerede forhistorisk arkeologi eller medicin, eller hvad man nu havde, så kunne man skrive ind til ministeriet, at vi vil gerne have lov at lave adgangsbegrænsning på det her studie. Så det var sige, det var universitetet, der bestemte, hvad for nogle studier, der skulle udbydes på et universitet. Ikke ministeriet. Den ret forsvandt. Ministeriet tiltog sig ret til at gribe ind over for, hvilke uddannelser, der kunne tillade sig at blive udbudt. Og her nævnte helt berømt, så det henviser jeg til med dokumentation, helt berømt i vores lille verden, så Sofie Carsten Nielsen fremhævede som et af de 5 studier, som helt klart var nytteløst, pædagogisk filosofi. Så pædagogisk filosofi var en del af begrundelsen for dimensioneringen. Og vi havde jo også den her fantastiske situation efter den store sag i 2010, at i 2011 så kom der 197 nye studerende til en kandidatuddannelse i pædagogisk filosofi, der mødte op på DPU. Ikke? Og det var jo, det gjorde vi fra lige har været ved at skulle fyres, så pludselig så blev vi nødt til at ansætte 4 eksterne lektorer, fordi de havde jo adgangsgivende eksamen, og de havde ret til undervisning. Altså det er den akademiske ret, de havde akademisk frihed, ret til at studere, fordi de havde adgangsgivende eksamen, og derfor kunne de ikke afvises, og derfor blev universitetet nødt til at ansætte folk i pædagogisk filosofi. Det var en fantastisk situation. Og så selvfølgelig kan man sige, da der så dimensioneringen kom, så blev man nødt til at lovgive, og når man skal lovgive, så skal alle behandles lige. Og så blev man nødt til at vælge et år som udgangspunkt for nedskæringen. Og et af de år, man valgte som udgangspunkt for nedskæring af studierne, var et af de år, hvor vi havde 150 studerende. Så i praksis betød dimensioneringen ikke noget for pædagogisk filosofi. Så det er bogen alt sammen blandet med det personlige og det private, og derfor er den måske ikke så stueren. Det kan også have noget at gøre med netop, at den ikke er blevet anmeldt. Og så som det allersidste, DPU og akademisk frihed. Kapitel 2 handler om denne her DPU-sag, og her har jeg en 7 sider lang ekskurs om akademisk frihed, hvor jeg diskuterer Heines bog fra 2017, altså forskningsfrihed, ideal og virkelighed. Og hvad er sagen så? Ja, den fylder jo et helt kapitel på 40-50 sider. Men altså, hvis jeg laver den meget kort her, ikke? Efter fusionen med Aarhus Universitet i 2008, så manglede DPU penge. Ikke mindst på sigt. Altså, de kunne se, at deres budgetter ville mangle penge.
Og som en ansvarlig ledelse, ja, så beslutter de for at optimere økonomisk, og ledelsen vil så nedlægge pædagogisk filosofi og oprette en anden kandidatuddannelse i samtidsdiagnostik. Og pædagogisk filosofi blev faktisk nedlagt i april, og så efter 3 dage blev den genoprettet efter protester. Det betaler sig at protestere, husk det. Så havde de den plan, at der skulle fyres 10 tappere, altså teknisk administrativ personale. De blev fyret. Og så skulle man så fyre 3 filosofer, fordi dem skulle man jo ikke bruge, fordi uddannelsen var væk. Og så skulle man i stedet ansætte 2 psykologer og en, som jeg ikke kan huske, fordi psykologi er der flere penge i. Altså, det var den form for kalkulation, og det er ikke noget, jeg opfinder. Det var de ret åbne om. Altså begrundelse, psykologi giver overskud, filosofi giver ikke overskud, og det var rigtigt nok. Altså vi var meget, meget langt nede i pædagogisk filosofi dengang. Der startede omkring 20, og når med frafald, så kan I godt regne ud, hvor mange der var tilbage til at skrive specialen. Så altså det var kritisk. Så fik vi en begrundelse i vores fyringsvarsling, og det er fuldstændig det, som folk kan se frem til nu her, der sker i slutningen af november. Ikke? Så får folk en 3 ugers høringsfrist, som fyret i staten. Og det er fordi, at i gamle dage, der kunne man ikke blive fyret i staten. Så derfor har man denne her høringsfrist, fordi det skal gå retsligt for sig. Det har man jo ikke i det private erhvervsliv. Så vi får altså man får en høringsfrist, man bliver varslet fyret, man bliver ikke bare fyret. Og hvad stod der så i begrundelsen? Jo, og det var så det, der blev problematisk. Der stod, at vi ikke havde lavet pædagogisk filosofi. Os 3, der var fyringsvarslet, altså Jørgen, Henrik og jeg. Og vi skulle så være at give vores svar på det her varsling. Og mit svar var selvfølgelig, at jeg var ansat som pædagogisk filosof. Jeg er i dag lektor i pædagogisk filosofi. Jeg var ansat på et institut for pædagogisk filosofi. Jeg var bedømt til en stilling, der var slået op i pædagogisk filosofi, lektorat. Jeg havde indsendt akademiske arbejder, som jeg så havde publiceret på det tidspunkt. Og jeg underviste i pædagogisk filosofi, og de her arbejder, jeg var blevet havde indsendt, var blevet bedømt som pædagogisk filosofi, og jeg underviste i pædagogisk filosofi på uddannelsen. Så mener, den begrundelse hang overhovedet ikke sammen, skrev jeg. Jørgen og Henrik valgte andre strategier, men det var mit svar. Og man kan sige, hvad afspejlede mit svar? Ja, det var, at der var en kamp om pædagogisk filosofi på DPU mellem filosoferne og idehistorikerne, hvor Lars Gerhard Hammershøi dengang var meget stærk ideolog på den idehistoriske side, og Jens Erik Christensen var institutleder, og var så med, han var med til at varsle os som nogen, der skulle fyres, fordi han var institutleder. Så derfor kom det her med forskningsfrihed ind, og det blev grundlag for kritik af DPU og Aarhus Universitet. Altså ledelsen kan ikke sagligt sige, hvad der er en faglig kerne. Og der kommer det her med niveauerne. Altså den faglige kerne, det er kun forskerfællesskabet, altså kollektivet i Heine Andersens model. Ikke institutionen, der kan sige, om jeg er en god pædagogisk filosof. Og derfor kom der sådan en stor sag, og en af dem, der argumenterede på den her måde, var blandt andet Anne-Marie Eckert Olsen, som sagde, det er simpelthen 2 niveauer det her. Ikke? Og det kom der en rigtig stor offentlig sag ud af i 2010, 11 og 12. Altså 2010, der overlevede vi, og så kom der efterfølgende ting med ombudsmand og ministerium og alt muligt, som jeg skriver om. Og mit grundlag, mit dokument for at skrive det der, var, at jeg samlede dengang skrab til 4 store skrabbøger, som jeg stadig har, og som jeg har lånt ud til forskellige folk, der har skulle bruge det. Og en af dem, der for eksempel har brugt det, har været Heine Andersen. Han bruger det som eksempel i sin bog, det er fra 2017. En anden, der har brugt det, har været Thomas Rømer. Og Thomas Rømer har især fokuseret på, at der var et relevanskriterium, altså, som ledelsen brugte, altså relevans for DPU, relevans for pædagogisk filosofi, relevans for Aarhus Universitet, og det strider, når ledelsen taler om relevans, det strider mod den frihed, vi har som akademikere. Så derfor blev DPU-sagen et klart eksempel. Altså, Heine Andersen har 7 cases i sin bog fra 2017, og 2 af dem er fra DPU. Den ene er den her sag, som jeg skriver om her for første gang, og den anden er den intimidering, der skete af Thomas Rømer i flere omgange fra rektorat og dekanat. Så
Så derfor kan man sige, min bog, selvom der står alle mulige andet i den, handler i høj grad om, den handler om akademisk frihed. Så derfor er det noget, som ligger mig på sinde, både intuitivt, følelsesmæssigt, men også noget, som jeg filosofisk mener, at er værd at gøre mere ud af. Yes, tak for opmærksomheden.